Hej med jer. Det her er fremtidig mig. Jeg lige vil sige hej, efter jeg reagerede den her video. Jeg vil bare lige sige, at alt det her er filmet for sådan ret lang tid siden. Jeg ved ikke, 2-3 måneder siden. Så jeg beklager. Eller det ved jeg ikke rigtig, om jeg gør, jeg er lidt ligeglad, men sådan. Velkommen til denne video alligevel. Hej. Velkommen til min første vlog. Undskyld. Det her kommer til bare sådan at være en uge i mit liv. Måske noget i den stil, jeg ved det ikke. Jeg filmer lidt. Jeg skal til at tegne og male eller et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad jeg har tænkt mig at gøre, men noget kunst har jeg tænkt mig at lave. Ja. Jeg er ikke så vild ved, hvordan den her tegning ser ud. Jeg kan rigtig godt lide hende her. Jeg synes, hun er ret cute. Jeg kan ikke rigtig lide resten. Jeg kan ikke lige have brugt vandfarve baggrunden. Jeg plejer aldrig at bruge vandfarve, men jeg tænker jo på noget nyt. Jeg kan ikke lide den klat, jeg havde, den der blomst. Men ja. Jeg har haft det sjovt, mens jeg har lavet den. Og den er ikke færdig endnu, så den kan vel nå at blive forbedret. Kan man håbe. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har en dansk aflevering til sådan om 2-3 dage. Den skal handle om kunstnere skal sige mere i samfundsdebatterne. Ja. Men nu tror jeg måske, jeg vil til at lave mig noget aftensmad. Jeg er alene hjemme. Nå. Nu når jeg faktisk skal til at lave mad, så kan jeg mærke, at jeg ikke helt magter. Jeg glæder mig hele dagen nu til at lave pasta, for pasta er så lækkert. Men nu magter jeg bare ikke. Nu ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal spise. For jeg magter ikke lave fucking pasta. Det blev bare lidt for meget. Så nu toaster jeg de her små skiver brød. Det her brød smager 10 gange bedre skåret op i små skiver. Jeg forstår ikke logikken, men det er bare mere yummy. Absolut undervurderet kombo. I hvert fald af mig, for jeg hader salt. Nej, jeg hader ikke salt. Jeg hader smør. Men toastet varmt brød, smør, sprinkle noget salt på det. Yummy. Det jeg elsker med sådan noget mad her, det er bare sådan et lille bitte stykke brød. Og jeg kan putte på det lige bagved. Pesto. Noget laks. En halv tomat. Tapas er den mest fantastiske opfindelse nogensinde. Jeg ved godt, det her ikke er rigtig tapas. Det her måske mere, man kalder sådan en snack plate. Fita. Yummy. Yummy.
Jeg føler, at jeg virkelig prøver at give sådan en aesthetic og cozy og hyggelig vibe. Men så hver gang jeg åbner min mund, så er det bare Jappington, Jappington, Jappington. Og sådan, det er kun halvdelen af det, jeg siger, der overhovedet giver mening. Anyway, this is the outfit for today. Okay, så jeg stiller jer herude. Gå på det her. Kår. Jeg føler, jeg burde have mit hår op, fordi der foregår ret meget her. Men jeg har lige vasket mit hår, så jeg har ikke lyst til at tage det op, fordi det er så cute. Jeg er hjemme igen. Vi skulle have engelsk grammatikprøve. Det gik faktisk ret godt, selvom jeg havde glemt min grammatikbog. Men jeg tror, det gik ret godt. Hvis jeg selv skal sige det. Jeg ser meget rød ud. Eller, nej, det gør jeg egentlig ikke. Men jeg ser meget gennemblæst ud. Det er fordi, jeg cykler i skole. Min hund. Det er hendes røv. Det behøver jeg måske ikke. Se, der er hun. Hej. Kan I sige hej? Okay. Nu skal jeg tage skrive min danskstil. Jeg har fået til i morgen, som jeg ikke har skrevet et eneste ord på. Den kan heller ikke være særlig lang. Jeg skal bare skrive en diskussionsdelen af debatterende artikel. Ja. Jeg har fået denne fine kop af min bedste veninde. Min barndoms bedste. Nu filmer jeg på min iPad. Jeg tror kvaliteten er meget værre. Nå. Men min telefon vil ikke have mig filme med. Den siger, jeg har opbrugt al pladsen, men det har jeg ikke. Så. Ja. Jeg drikker min tomat-te. Den smager ikke ægte tomat. Eller jo, den smager tomat, men den smager Wonderberry Green. Ja. Det tror jeg ikke har noget med tomat at gøre, men den smager tomat. Ja. Den er også stadig meget varm. Jeg kan ikke magte at skrive det her. Jeg er for træt. Min fucking lektie bliver ved med at lokke mig ud. Undskyld. Min dumme lektie bliver ved med at lokke mig ud. Nu skal jeg logge ind igen. Igen, og det skal sådan hver anden dag. Nu er jeg træt af det. Jeg er ved at være sulten. Jeg har skrevet cirka 50 ord. Jeg tror, når pladen er færdig med at spille... Må jeg overhovedet spille det her musik på YouTube? I don't know. Jeg tror, når pladen er færdig med at spille, så vil jeg spise noget frokost. Jeg har besluttet mig at lave en salat. So yummy. Jeg ved ikke, om jeg kunne høre det, men mave rumlede lige sygt meget. So yummy. Fuck, jeg glemte avocado. Lige meget. Den avocado skal nok blive spist en anden dag. Jeg føler, at jeg har så meget at sige. Sådan, jeg tænker på noget, jeg vil sige, så tænder jeg på kameraet, og så er jeg sådan,
Så går min hjerne blank, så kan jeg ikke huske en fed skid. Se, nu... Jeg havde tænkt, nu siger jeg lige noget med, at jeg tænder kameraet, så kan jeg ikke finde på, hvad jeg skal sige. Og så kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. Der var noget mere til det. Jeg har bare ingen idé om, hvad det var. Nå. Jeg er den eneste, der begyndte at have ordet jap. Altså, jeg elsker ordet jap, men jeg havde ordet jap. Jeg føler, det er blevet overused. Fordi jeg er en japper. Der er mange, der siger jappe og ikke japper. Hvis I forstår sådan jap. Det... Please bare brug det rigtigt. Ej, det er dumt. Undskyld. Men... Ja. Jeg tror, jeg går en tur med min hund nu. Jeg lukker stadig sulten. Slagen var ikke nok. Så jeg tror, jeg går en tur med min hund nu. Så når jeg kommer tilbage, spiser nogle gulerødder med hummus. That's so beautiful. Okay. Godmorgen. Så. I dag er torsdag. I dag er dagen efter i går. Ja, i dag er torsdag. Jeg er virkelig træt i dag, og måtte ikke rigtig tage i skole. Men jeg skal i skole. Ja. Og jeg skal også. Jeg har et modul til at starte med. Jeg har et modul nu. Det første modul, og så har jeg hovedmodul, og så har jeg et tredje modul. Og det slutter 13:10, og så skal jeg ud og køre klokken 14. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bestå min teori. Jeg skal op den 17. Og jeg bliver ved med at sige til mig selv, at jeg skal øve, men jeg kan bare ikke til mig andre, der gør det, fordi sådan... Det er virkelig ikke sjovt, at jeg får fejl hele tiden. Og jeg kan ikke lide at gøre ting, jeg er dårligt. No. Den er nederdel, som I kan se. Så striberne bytter lidt ens. Jeg føler, det ser okay nok ud. Det var sådan bedre i mit hoved. Det er det altid. Men ja. Jeg tager det her på. Så tager jeg lige en sweater på. Fordi det også er temmelig koldt. Så ja. Jeg føler også virkelig bare, at jeg ser træt ud. Jeg er så træt, at jeg kommer med japping-energi. Så skal det være vores finalesang, så det er den, vi bliver mest kendt for. Jeg føler, min bumser er ekstra tid. Vidste I godt det? Nej. Jeg føler, min bumser er ekstra tydelig i dag. Jeg tror, det var den her. Jeg har det samme måde. Min den herovre. Jeg synes ikke, jeg kan se din bumser. Nå, men herovre. Jeg har virkelig også 3 lag, guys. Herovre, jeg føler bare, at den er ude, og så Det var den rører her. andres kind. Altså sådan. Det var sådan... Den her, jeg så i går. Hvor de byggede sin mennesketårn, og så satte de sådan en år. Prøv at se det der! Også bare den lille baby, der går foran. Eller, det er jo så en større baby. Instagram, Disney Plus og TikTok. Jeg føler faktisk, at det her bare er blevet... Jeg håber jeg virkelig ikke kan høre, hvad jeg siger. Jeg føler faktisk, at det her bare er blevet sådan en brokke-jappe-vlog. Men det var også det, jeg tror, I vil have. Fordi grunden til, at jeg laver den her vlog, grunden til, at jeg begyndte at vlogge, det fordi jeg postede en TikTok, hvor jeg var sådan... Jeg håber gerne være YouTuber, så jeg kunne jappe alt det, jeg vil. Så var jeg lige kommet til sådan, please start en YouTube-kanal. Jeg kan så mene, at jeg var god til at jappe. Så jeg... You get what you ask for, I guess.
Det er første gang, jeg smager den te fra Grene, så I'm so excited. Og det er også første gang, jeg laver te på den her måde. Altså ikke mindst i en teabags, men sådan her. Så jeg håber, jeg gør det rigtigt. Jeg vil lave en morgenmad nu. Hvis I ikke ved det, så er morgenmad det er lidt mit yndlingsmåltid. Morgenmad smager så godt. I love morgenmad. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Jeg kan lige et moment for denne polio. Jeg har ikke selv lavet den. Min nabo havde et garagesalg, og hendes datter har åbenbart en genbrugsbutik over i København. Så jeg fik den her til 50 kroner. Taste-test på søsterne Grene te. Ikke min favorit, men den er god nok. Den er god nok. Jeg tror, det er vaniljen i den. Jeg er ikke så vild med. Let's go. Jeg ved ikke, hvor tiden blev af, men jeg skal lukke være i skole om en halv time. Eller nej, jeg skal afsted om en halv time. Jeg lavede min mor og lufte min hund. Jeg er lige kommet i tanke om, at jeg heller ikke har lavet madpakke endnu. Oh my god. Måske køber jeg bare noget på skolen. Og med på skolen, så mener jeg ikke på skolen, fordi jeg har ikke noget glutenfrit. Måske går jeg et andet sted her, fordi jeg har et hulmodul, og så kan jeg købe nachos eller noget. Yes. Okay. Hvorfor glemmer jeg? Vil I se mig unboxe min pakke? Nej. Jo, jeg vil. Okay. Jeg ringer faktisk min mor til hende. That's so cute. Fake næsepiercing. Det var bare din egen. Fordi... Se, venner. Jeg har bestilt fake næsepiercinger, fordi jeg har fået min næse piercet 2 gange, og den er gået sammen begge gange. 1000 kroner ud af vinduet. Det passer, hvordan går den sammen igen? Det gør de bare, imens den sad inde i min næse, så skubbede den bare sådan langsomt ud. Og så jeg blev ved med at skubbe den længere ind, og så puttede jeg plaster over, så den plasteret ved holdet ind, og den groede bare sammen. 2 gange! Din næse var sådan, fuck nej. Altså det betyder, at bare din krop gør det, den skal. Ja, men det kan godt så være. Det kan den godt gøre rundt om. Kan du ikke lade være med at fungere seriøst? Altså. Ah. Oh my god, jeg kan virkelig ikke få den op.
Og det forstår jeg godt. Jeg har lige mistet alle mine fucking money. Noget du ikke engang kan fucking spise. Fordi du har ikke fået det. Ej. Guys, do you like? Det ser faktisk lige ud. Wow! Er det cute? Så kan Jeg synes egentlig, det ser okay ud. Der var en gang, hvor jeg var lille, hvor jeg så en mand, der havde sådan virkelig sådan smashed ud, og jeg begyndte at... Jeg skreg, og jeg græd. For jeg troede sådan, der var en, der ville komme og gøre det ved mig. Da jeg var inde... Det her er Stensen. Så jeg er ved at rydde op på mit værelse. Jeg magter snart ikke mere, men nu har jeg hivet alt ud fra min rodehylde. Altså sådan let tøj, hoodies, sportstøj, lidt sweater, lidt slap af tøj, hister her. Og prøvet at sortere lidt i det, fordi det lå faktisk bare i en kæmpe bunke, intet var foldet sammen, intet med noget. Skovbærting. Fra den fra Rema. I min selvlavede kop. Ja, den har jeg selv malet. Der er jordbær og sløjfer og kaniner på. Og jeg og min mor skal ud og spise på en restaurant. Vi ved helt ikke helt hvor endnu, men vi skal snart til afsted. Så. Jeg har fået den her læbestift. Min bedste. For lang tid siden, jeg bare lige fundet den frem. Nu. Første gang i lang tid. Mit tip til at blive gladere i livet er altid at tage slikkepindene ved restauranter. Det tror jeg. Hej. Jeg har ikke filmet en outro, så her har vi mig igen. Fremtidig mig. Jeg vil bare sige tak for at se med, hvis I har set så langt. Det vil jeg ikke kunne forstå, at nogen har, men tak. Like og subscribe. Drink. Gør hvad I vil. Tak TikTok for giving me the courage to film this. I don't know. Have en god dag, aften, morgen, halløj derude.